Hello, it's your boy Thor tilbage igen med endnu et lækker script til Zodiac RP. Den her gang, der er vi ude i noget klippeværktøj til brandvæsenet. Jeg har fået hjælp af gutten Christian, og vi har fået gutten Max til at lige sidde og hygge i bilen. Så lad os give den gas med at få klippet en bil. Så først og fremmest, der vil man tage den her glasmaker her. Eller glasmesteren. Så så kører vi lige her ruderne her. Saver vi her med custom lyde, og det er møg lækkert. Så der forsvinder glasset, det kan I se. Det kan være, at Christian lige vil vise, hvordan man tager forruden en gang her. Det kan også være, han ikke vil. Det vil han ikke, så gør jeg det for ham. Det der så sker, det er, at vi tager den her, og der kan I se, forruden den forsvinder. Derefter, der tager vi så spreaderen her. Og der skal simpelthen spredes nogle døre her. Så det man gør, det er, at man spreder dørene. Vil du give en hånd med over på den anden side, i stedet for at stå og lege kloven? Går man til den blå cirkel her, indtil den bliver rød. Og så tager man, og så spreder man. Skal se, jeg har den på den forkerte mode her. Sådan der. Og som I kan høre, så er der sindssygt lækker lyd, der følger med. Og det er meget lækkert. Det bliver faktisk ikke bedre. Og så siger den sådan der, så der er det åben. Godt så. Så skal man lige lukke sit værktøj igen. Til næste gang, man skal bruge det, det er en meget vigtig detalje, man lige skal huske. Yes. Det man så gør, det er, at man tager cutteren her. Så skal døren klippes af. Vi starter så lige. Han tager lige og spreader. Nu kan vi se her. Det har jeg ikke glemt. Men det Christian han gør nu, det er, at han faktisk også står og spreader. Så vi får motorhjelmen af, hvis der nu skulle være noget her. Så det kan vi også lige hjælpe ham med. Eller hvad? Nej, det har han klaret. Man kan godt se, at jeg ikke er brandmand. Det er nok også meget heldigt. Det vi så gør, det er, at vi skal stå og klippe her. Så man skal her hen til cirklen, og så skal den blive rød. Og så skal man åbne sit værktøj. Og så skal vi have lukket det. Og så kan I se, at procenterne den kører ned. Jeg kan lige fjerne det her engang. Så kører procenterne ned. Og der ryger jeg simpelthen noget af her. Og så skal vi lige have åbnet den igen. Så skal man hen på den cirkel her, til den bliver rød. Og så kører du bare igen. Og det er egentlig så simpelt. Så det er meget lækkert. Nu tager vi lige dørene her. Og vi fortsætter, og vi fortsætter, og vi fortsætter. Og vi skal have åbnet op. Vi skal have åbnet op her engang. Jeg ved ikke lige hvad han henter. Han henter nok lige den her fætter her. Så tager vi lige og kører den ned her. Det kan se det er, at vi har en statist inde i bilen, som sagt Max. Han hygger også møg lækkert. Sådan der. Jeg ved ikke lige hvad Christian er gang i. Men jeg kører den bare selv hernede. Og så skal vi have fat i den her hernede. Der er lige her. Der skal vi så have gjort rød. Der kan man måske gå i first person. For at gøre det nemmere. Nu ændrer vejret sig også, hold lidt op. Nu begynder det sikkert at regne lidt med. Så tager vi lige her. Det handler om præcision, og det er det, der er vigtigt. Sådan der. Så skal man have klippet den op her også. I kan se, at jeg er næsten klar til at blive ansat i brandvæsenet nu. Og der røg kølerhjelmen også. Skal vi se her, så skal vi have taget dem herover. Nu skal vi se her. Så skal man have lukket den igen. Det er et omstændigt stykke arbejde, vi har tilføjet her, men scriptet det feature 10 forskellige biler, og vi arbejder på at gøre alle vores biler, vi har inde på serveren, custom og ikke custom, kompatible med det her, så man kan lave sindssygt mange fede scenarier. Det er en helt game changer for brandvæsenet, eftersom at det betyder så meget mere for vores brandvæsen, at man ligesom får lov til det her.
Altså, han vil ikke give lige en hånd med ham her, Christian her, så jeg gør det altså bare selv. Det er definitionen af raw dog'en. Imens så prøver jeg at finde mange fede detaljer, jeg kan fortælle jer om. Jeg ved, at der kommer meget mere nyt fedt til Zodiac RP snarest. Jeg kan fortælle jer lidt om nogle teasers her, imens vi lige kører igennem her. Jeg kan fortælle jer, at vi har andre bundskøb på vej, sådan noget som, at man får slanger, når man smider sin hose ud. Sin brandslange, ja. Det er en helt fantastisk også, ja. Så nu kører vi lige her. Og lige den sidste her. Så vi skal lige have den på rigtigt her. Og så skal man have den sat til luk. Og bummelum. Det sidste man så gør, det er at man tager den her. Og så putter man det her på. Og det kan man gøre hele vejen rundt. Og så er man egentlig klar til at komme ud. I kan se, jeg har sådan en lille pil, der identificerer det. Og det gør man hele vejen rundt. Så det er egentlig sådan, det virker. Vi håber selvfølgelig, at I bliver hammerglade for for at se det in-game og in-use. Fordi det er vi helt sikkert. Og så er der ikke så meget andet at sige, end at I må have en fantastisk god dag. Ikke også? Peace out. Signature. Derp.